Oldschool mal ein Hypercar wieder. Survival Evolved. Ja. Und ja, ich wollte. Jeg skal nok lade være. Allerede 9 level? Okay, fint. Ej, hvad det var. Undskyld, jeg skal lige på toilet. Jeg har genstartet ARK, så jeg har sådan lige alle mine hjertelige. Jeg har fået et level til. Hvor mange level får jeg lige? Mange i hvert fald. Og så fik jeg lige et til der. Sej. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne få det der drop. Om jeg ikke kan lave det, så skal jeg også lige lære at lave det her. Okay, der kan jeg lave det. Jeg vil godt lide på mit selv. Jeg har givet, wow. Wow, for at stille hurtigt, det vil jeg ikke lide. Eller, ikke stille. Ugh.
Hvad er bør der finde et dyr? Finde... Nu skal de høre, hvad min far siger. Hvad? Hvad var det? Hvad? Nu ser jeg åbenbart ikke noget. Hvad? Hvad jeg har? Fem level. Wow. Den er lige lidt. Løve. Ja. Håber hun bare, at jeg når at finde en dodo. Den der dør. Jeg kender den nok godt, dræbe det, og så ja. Lille skærmen. Jeg kan godt begynde at gå lidt. Kan jeg ikke bare finde en dodo og dræbe den? Det var vist det eneste, jeg brugte for lige nu. Jeg står og læser og læser. Og der er 100% på, at jeg dør lige nu. Derhen. Derovre jeg spawner. Hvad er det? Så må jeg gå herop. Jo, så ja, jeg er sulten. Jo, jeg kan prøve. Se om jeg kan nå det. Det hjælper ikke noget, så... Nej, det hjælper ikke. Det hjælper ikke noget. Bum.
godt lide en Pope. Det er sådan lidt underligt, man kan lave poop igennem underbukserne. Jeg kan godt lige vente lidt. Jamen om lidt. Hvordan? Nej, hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? Jeg står og laver mig. Det er ikke mig. Hey, det er ikke mig. Nej. Jeg kan ikke bevæge controlleren. Så trykker jeg bare et eller andet. Bum. Hey, tøs, jeg kan ikke skrive noget. Hvad sker der? Ikke noget. Ja, okay.